Andesbjergene er geografisk placeret langs Sydamerikas vestkyst. De er placeret under ækvator i det sydlige subtropiske og det sydlige tempererede klimazoner. Da vi befinder os på den sydlige halvkugle, er årstiderne anderledes end heroppe. Den varmeste måned er januar. Herefter falder temperaturen indtil august, hvor den igen begynder at stige. Noget, der er meget vigtigt at tage højde for, når man regner temperaturer i Andesbjergene, er, at man for hver 100 meter, man bevæger sig opad, falder temperaturen med en halv grad. Disse grafer tager udgangspunkt i vejret omkring det højeste bjerg i Argentina, som også er en del af Andesbjergene. Her kan temperaturen for bjergets top og for bjergets fod ses. Ud fra graferne kan vi konkludere, at der er permafrost på toppen af det højeste punkt i Andesbjergene. Atacama-ørkenen er opstået, fordi Andesbjergene danner regnlæg for de østlige vinde. Herved udtørres jorden, og der falder mindre end 250 mm regn per år. Flere steder i ørkenerne findes der rester af veludviklede kulturer, der engang har levet, hvor der nu er ørken. Man kan blandt andet se velbevarede mumier i ørkenen. Disse mumier er så velbevarede på grund af tørken i ørkenen, der er beskyttet mod fugt og kraftig vind. Når en vind fejrer fra land og ind over større landområder, tager den en masse frugt fra disse landområder med sig. Dette er også med til at skabe tørre områder. Denne fugt føres op langs siden på bjerget i såkaldte Kármánfjordar, hvor fugten fortættes og dannes skyer. Disse skyer sørger for, at der er meget fugt og regn på bjergskråningen, hvor et ekstremt frodigt og frugtbart område dannes. På havsiden af bjergene når regnen ikke altid hen, og derfor er denne side ofte mere gold og ufrugtbar. Derfor er planterne på havsiden af bjerget mere hårdføre end planterne på landsiden af bjerget. Tågeskov dannes også blandt andet af den fugt, som Kármánfjordene bringer op langs bjergskråningen. De lavt hængende skyer danner en fortættet fugt, primært omkring landsiden af jorden af et bjerg. Jorden inden da er meget frodig. Sigtbarheden i en tågeskov er meget, meget lav.